Berlingskes madanmelder Søren Frank har fået voldsom kritik efter sin dårlige anmeldelse af restaurant Jasmin på Skovriderkroen i Charlottenlund nord for København. Det er ikke godt for os. Ja. Anmelderen løj blandt andet om sin søns alder, så han kunne få øl. Det er også forkert. Det er forkert af mig at gøre det. Derudover indeholdt anmeldelsen andre fejl. For det 23. det har vi masser af bestilling. Det kan du se hver dag. Nu har det ikke noget. Restauranten har oplevet et kraftigt dyk i omsætningen efter den dårlige anmeldelse, mens Søren Frank for fremtiden ikke må give sig dårlige anmeldelser uden godkendelse fra en redaktør. Søren Frank fastholder dog sin dårlige anmeldelse, men han siger... Altså samlet set er de fejl, jeg har begået der, er noget af det dummeste, jeg har gjort på skrift hidtil. Og det har jeg undskyldt skriftligt direkte over for tjeneren.